Af bevægelsen i bilen, så laver den motorlyd. Jeg kan selv sidde og lave det her. Fuck, man. Fuck. Han er god acceleration på. Hvor bor du hen? Jeg bor i Hørsholm. Okay. Shit. Så dækken, der ikke kan få noget. Det er lidt fedt på vejen. Ja, der er lidt... Det er været. Vejen er lige lovlig fugtig, så... Og ham der rammer hvor den handler. Shit. Det er da helt vildt. Hvor lang tid tager du 0 til 100, ved du det? Det er omkring 4,4. Ja.